Hej kære venner, vi har lige fået taget foto til næste års revyhold 2023. Det bliver fantastisk, og nu skal I få lov til at se, hvem det er på holdet. Hernede, der står jo Bente Eskesen, som også har været hos os i 22. Der er en rigtig god nærhed med publikum. Det er fedt. Herover, der har vi så en dejlig gensyn, og det er Lisbeth Kjærhulf. Vi glæder os meget til Lisbeth. Og hernede sidder Troels Malling. Ja. Som I jo i den grad også kender. Og her sidder ikke en helt revydebutant, men næsten. Karen Marie Lindlund, som rigtig mange kender. Altså, jeg håber virkelig, at jeg får det sjovt, og så er min forventning, at I vil hjælpe mig igennem. For hun har været ude og holde foredrag om humor i mange år. Nu skal hun få lov til at vise, om hun virkelig er så skide sjov. Ja. Og den sidste mand på holdet, han er der. Rasmus Krogsgaard er selvfølgelig med igen. Jeg glæder mig specielt meget til at spille sammen med Rasmus Krogsgaard. Hvorfor griner hun af det? Det skal du være glad for. Kære venner, vi ses, og vores billetsalg starter den 15. september kl. 11. Hej. Jeg har sagt til, at man skal holde op med at ansætte mig. Man gør det hele tiden.